Der er en stilhed gemt i det hele. Der er en stilhed. Der er en stilhed, som har sådan en sødme. Sådan en sødme, at det føles som en nektar dybt inde i. Det føles uendeligt og som noget, der sådan drypper stille, risler lige så stille inde i dybden, fanger hjertet og sender en strøm af lys ud igennem hele kroppen. Det føles afslappende for alle celler. Det føles afslappende for tankerne. Tankerne ligger sig ligesom helt væk. Helt til side. Ligesom mørket viger, når man tænder lys. Det er en lethed. Og det er en rigtig rar, blid og samtidig stor og næsten højtidelig følelse. Indeni, helt indeni, er det som sådan en energiresource, der kan søges tilflugt i, som er trøstende. Fortrøstningsfuld. Det er livsenergien. Jo mere der lægges mærke til den sødme, og jo mere man nyder den, jamen så opdager man, at det gør man med sin sansning af den inde i hjertet. Det er forbindelsen til det største. Det er forbindelsen til ophavet, til det hele. Det er en vished, det er en visdom. Det er en erkendelse af at være på rejse i det her liv. Man kom alene, og man skal afsted alene. Og det vi alle sammen er, det er, at vi er båret af den her livsfrekvens. Det er meditationen at sidde og bare mærke sig i live. Erkende sig selv levende. Og så at sanse med resten af sin krop den her vibrerende, blafrende måde, energien siver ud i cellerne på. Og healer, hvor der trænger til at blive healet. Rammer altid tiltrængte områder, så man kan få brug for at sætte sig bedre til rette. Man kan blive opmærksom på, hvor ens og ens krop har spændt op. I uvidenhed om, at det er muligt bare at give slip. I anstrengelserne, man gør sig som menneske for at gøre det helt godt nok. For at imødekomme forventninger fra alle steder. Anspændt. Holder den her sødme, den her helligdom indvendigt i os alle sammen. Lyser op og lyser igennem cellerne, vibrerer ud igennem hele ens energifelt, stråler ud af en. Farver ens syn på verden og virkeligheden.
til en meget lys version. Det er som en elixir, der giver en åbenhed og en fred. Og sådan et lys og sådan en lethed til den enkelte person. Ja, det er lige før det halve kunne være nok. Og det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved. Bølger, der går og kommer. Det ånder, som årstiderne, som tidevandet, som månen, som kvinden, som manden, cirkulerer energien. Og når du selv er fyldt op, når jeg selv er fyldt op, så føles det bare så godt, at det naturligt er lyst til at dele den her oplevelse med hele verden. Det har jeg tænkt mig at gøre.